Du har sikkert været ude for, at du gerne vil have nogle billeder, som du kunne bruge til din undervisning eller til din administration. Og vi har faktisk mulighed for at bruge ikke copyright-belagte billeder, i det vi tilknytter det, der hedder Colorbox. Så hvis man går ind og eksempelvis leder efter julemad, så har vi så mulighed for at gå ind og vælge en ting, som vi kan bruge til vores publikation. Jeg har valgt her at lige lave en download, og jeg får så mulighed for at se mit billede her. Og det kan jeg jo eksempelvis bruge, hvis det er sådan, at jeg lige skal invitere til en herlig julefrokost. Jeg kan nemlig sætte mit billede ind her, så det ser godt ud. Og hvis jeg alligevel gør det en lille smule pænere, så kan jeg jo sådan lige give det lidt skygge og lidt drejning, så ser det rigtig godt ud. Så sådan bruger du billeder fra Colorbox. Og selve programmet kan du hente på via University College of Design på Colorbox Educational, hvor du lige skal sætte den relevante nøgle ind. Der er en vejledning på Studienet, som du kan få lyst dig med, så du lærer programmet at kende.